Okay, så er vi simpelthen inde i noget horror Minecraft. Wow, det er så flot ud, mand. Holy shit. Men i dag skal vi simpelthen prøve at spille det mod, som hedder Cryptid. Det skulle vist være et rimelig skræmmende mod. Altså, jeg tror, at den entity, som er i det her mod, kommer til at stalke mig. Jeg tror måske også, den kommer til at jagte mig lidt. Og det er også første gang, jeg prøver... Oh shit! Det var alligevel noget, håber. Det er også første gang, jeg prøver at spille sådan noget horror mod her. Det er også ved at være noget tid siden, jeg sidst har optaget her på kanalen. Nå, men jeg tænker, at det første, jeg i hvert fald lige gør, det er i hvert fald lige nok en god idé at skaffe mig lige nogle stentools til at starte med her. Sådan der. Okay, men jeg ved ikke lige præcis, hvornår det er meningen, at Cryptid skal spawn. Men jeg tænker, at det vil være godt lige at finde et sted at slå ned først. Så jeg tænker, at jeg kigger efter en village eller noget. Nå, der er også sådan jo... Jeg har addet sådan, så der er custom structures i den her verden. Altså sådan, så der er alle mulige structures. Jeg ved ikke, hvad for nogen. Jeg har bare addet moddet, så det glæder jeg mig faktisk lidt til at se. Ja, ikke tage af det. Bare stå stille, så skal det nok gå fint. Sådan der. Jeg hørte lige fodstep eller andet. Var det bare mig? Village! Let's go! Okay, sygt jeg lige spottede det der alligevel. Jeg laver lige en båd, og så går jeg over til villagen. Let's go! Og så skal jeg også lige op og dræbe irongunner, så jeg lige kan få noget jern til at starte ud med. Begynder også at blive nat, ligner det. Og der, ja, det begynder at blive nat, så det er nok godt, at jeg lige finder et sted, jeg kan sove her. Iron Golem! Nå, der var du. Let's go. Okay, 5 jern. Let's go. Jeg tror, det er rimelig normalt. Så tænker jeg også lige at få lavet mig en iron... Weed, det skal jeg også lige have. Jeg tænker lige at få lavet mig en iron pickaxe, så jeg er klar til at komme ned og mine. Jeg tænker lige at lave et hus først, så jeg ikke behøver at bo i det her villagers huse. Gider jeg ikke. Så... Der bliver feast i aften. Men jeg ved ikke lige helt, hvornår præcist, at det er meningen, at Cryptid skal spawne. Apropos Cryptid, hvad er det der? Holy shit, man. Nej, jeg kan høre det igen. Fuck. Nej, ellers tak. No go. Jeg kan høre de der knæklyd der. No go. Du kan glemme det. Så går jeg ind i et hus uden ting. Du kan glemme det, Cryptid. Nej, du kan glemme det. Okay, jeg skal bare væk nu, kan jeg mærke. Ellers tak. Nu hurtigt, jeg kan forbygge den base bedre. Ud med dig. Ud med dig. Jeg sagde ud for fanden. Fuck, jeg fik et chok, mand. Det er da helt vanvittigt. Så ved jeg det mindste, hvad jeg skal kigge efter. For ikke at blive dræbt. Jeg synes, I kommer meget herind, altså hvad ved I? Undskyld mig, lad mig dog være i fred, mand. Altså, det gælder også jer to. Ud af min butik. Tak. Nej, jeg sagde ud. Nej, hvad ved I mig? Altså. Jeg flytter. Jeg sværger godt, hvis den der kommer, mens jeg sover eller andet, ligger, og jeg freaker out. Nej, jeg har set dig. The fuck? Hej. Vil du være sød og gå væk? Undskyld mig. Jeg lever her, det gør du ikke. Så bare stiger på mig. Gider du godt at gå?
Please. Den står bare lige her ind i sjælen på mig. Flyt dig. Holy shit. Men jeg sover bare. Nej, nej! Nej. Nej, der stadig ikke. Men jeg sover bare. Nej, du... Oj! Tak. De her villagers, så godt, de er... Hallo. Holy shit. Nu holder den base med bygget det, så bedre. Hold da. Hæft, mand. Jeg fik et jumpscare. Jeg skal lige ud og skifte underbukser. Holy shit, mand. Holy shit, mand. Fuck. Jeg sked i bukserne der. Jeg sked fuldstændig i bukserne der. Holy shit, mand. Hoppede bare op i hovedet på mig. Det havde jeg godt nok ikke regnet med. Hvad? Okay, jeg fik et 3 i hovedet åbenbart. Men sådan går det jo. Men jeg tænker, at jeg skal prøve at trap den der. Jeg tænker, jeg skal prøve at trap den, hvis jeg kan. Jeg tror, jeg har en måde, jeg kan trappe den på. Og dræbe den. Nu får jeg lidt der... Nej, det gør jeg faktisk ikke. Jeg tror, jeg fik alle det der korn op. Overvej, jeg dør til et træ, men ikke et eller andet sygt monster. Det er lidt sådan lidt vildt nok. Jeg tror, jeg har alt mit gamle huggerlige træ til. Og det falder ikke ned i hovedet på mig den gang, vel? Det kunne være meget rart. Tak. Tænker jeg bare, at jeg begynder at bygge. Lige så stille, så må jeg få noget mere. Jeg tænker bare, at lade det lige her ved siden af villagen. Sådan, så det... Øj, det er også en der. Jeg tænker bare at lave den lige her egentlig. Så lidt. Det der, det kan jeg ikke. Det skal være helt præcis og lige. Ellers så er det fandme ikke godt nok. Sådan her. Jeg tænker bare at begynde at bygge. Og det der kunne høre. Det der kunne jeg godt høre. Nej. Du må meget gerne lade være med at komme, mens jeg bygger mit hus, tak. Du må meget, meget gerne lade være med at komme, mens jeg... Nej. Jeg vil ikke finde mig i det. Bro, jeg skider så hårdt i bukserne lige nu. Jeg svæver, jeg er skræmt for vid og sans. Jamen hej. Det var sådan bare. Okay, fedt. Så bygger jeg bare videre. Og du kommer ikke igen. Vel? Nej, det var godt. Jeg sværger, jeg skider så hårdt i bukserne. Jeg er så fucking bange lige nu. Jeg er officially færdig med huset. Du kan ikke gøre mig noget nu. Du kan ikke gøre mig noget. Vi snakker ikke lige om den nu, Leblox. Det kan ikke gøre mig noget, sådan er det. Og så må det altid være fra nu af, eller noget. Men jeg tænker, at jeg skal til at også bygge en trap til den. For at se, om jeg overhovedet kan dræbe den. Men jeg har ikke set den i lang tid nu. Det er sådan lidt mærkeligt, synes jeg. Det kan også bare være, fordi jeg gemmer mig lidt for meget. Det ville ikke overraske mig, hvis det var derfor. Men jeg er i hvert fald ikke lidt noget sådan nu. Nå, jeg venter lige til det bliver, fordi jeg gider ikke være ude, når det bliver nat. Selvom jeg alligevel skal have noget under jorden. Jeg skal også have noget mere jern, sådan så jeg kan lave nogle buckets med lava i. Så jeg kan lave trappen. Men det får jeg på no time. Der
Okay, det var bare mig, der gik. Det lyder ligesom nogen er gået på eller andet. Hvad har den givet op, eller hvad? Jeg har ikke set den i 100 år, ellers er det virkelig bare mig, der er blind. Sådan virkelig blind. Okay, der hørte jeg noget. Den havde ikke givet op. Den havde ikke givet op. Nej, okay, jeg tager det tilbage. Bro, jeg... Kom og løb det, bro. Kom og løb det derovre. Holy shit. Jeg skid i bukserne igen. Kommer til at bruge mange underbukser på det her. Det kan bare vise, at det er morgen igen, tænker jeg. Så skal jeg ned ad bilen. Okay. Ja. Yeah. Okay, jeg hører... Jeg skulle lige til at sige, at jeg hørte en anden ødelæg, der sov. Det havde jeg så ret i. Nå, men jeg gætter bare på, at jeg skal ned ad minen, gætter. Jeg ved ikke, om det kommer ned i minen. Håber jeg ikke. Jeg tror måske, at Jot... Den står lidt sur. Men ja, der er en anden gang, skal jeg lige hurtigt få det sidste hjerne. Let's go, hvor meget fik jeg? Jeg fik 3 stykker. Det er ikke nok. Jeg skal bruge mindst 2 spam. Tror jeg. Eller skal jeg bruge 4? Jeg ved det ikke. Så er det også bare lige om at finde en god cave. Jeg kan mærke, at jeg godt kan komme til at gå langt ud. Jeg tror, jeg går den der vej. Fordi jeg har noget, hvad det var. Så kan det også være, at jeg finder et custom structure. Jeg lige kan få noget der i. Hvor pusher jeg mig selv lige nu. Jeg kæder. Jeg ved bare, at den kommer lige om lidt. Jeg ved det. Så griner i hovedet på mig. Jeg ved det bare. Men jeg håber, jeg kan trappe den. Men det bliver også en challenge, fordi jeg gider ikke at lokke den frem. Men ja, jeg må jo prøve. Hvor føler det lækker vildt meget, når jeg løber lige nu. Jeg føler det lækker sådan vildt meget lige nu. Jeg ved ikke, om det er på grund af monster, jeg gerne med at lave det ventet eller andet. Så er det mærkeligt. Ja, det var da helt vildt. To sek. Okay, så er jeg simpelthen tilbage, og grunden til, at jeg har alt det her på, det er fordi, jeg ved ikke, om jeg kunne lade på før, det kan jeg faktisk ikke huske. Det er fordi, at mit spil crashede lige, altså, og mit optagningsprogram. Så derfor så, det jeg har optaget, det blev ikke lige gemt. Men basically, så det eneste, jeg har lavet i den optagelse, det er, at jeg har været nede i minen og skabt noget lava. Det er basically det eneste. Og så har jeg lavet noget til vores lille ven herude. En lille trap med lava til ham. Og jeg tænker egentlig bare, at vi skal se, om han faktisk kan dø. Jeg tror, jeg kan lige se den nedefra. Jeg tror, at den her er stor nok. Så har jeg tænkt mig at stå herinde, og så bygge op. Og så bare vente til han kommer og chaser mig og løber lige og ned. Og så hopper jeg ned. Og så er der et hul derovre med en stiger, så kan jeg stå og dræbe ham derfra. Og hvis der nu er noget, der skulle gøre, at han kunne hoppe i hovedet på mig og skubbe mig ned, så har jeg en vandspand til at ikke dø fra lava. Så jeg tænker egentlig bare, at vi prøver. Kan lige sådan her. Jeg tænker bare, at vi prøver. Så jeg har ikke set ham i noget siden. Jeg har ikke set ham eneste gang, mens jeg har lavet den der. Men jeg har så også været under jorden 90% del af tiden. Men jeg tænker lige, at der er en kiste og putter det mest vigtigste i, hvis nu der er noget, der går galt. Putter bare lige det mest vigtigste i. Eller vigtigt, men i hvert fald lige det meste i. Jeg kan nok lige lave et sværd, sådan så det er, at jeg kan
Eller har noget at dræbe ham med. Kan være, det er mange sten. Jeg tænker ikke, jeg har brug for mere. Eller jeg laver bare en øks. Har brug for mere til at gøre det. Så jeg tænker bare, jeg går derud. Og stiller mig op. Jeg henter også lige min skål. Det er nok også en rimelig god idé. Det bliver også nat nu. Godt være, at jeg lige skal sove før. Skal jeg det? Ja, jeg tror faktisk lige, jeg sover før. Men jeg skal lige have min skovl. Så jeg tænker lige, at jeg venter lige til, at jeg har sovet, og så går jeg egentlig bare derud. Okay, så er det morgen. Ny dejlig dag. Og jeg skal bare ud og stå, og så håber jeg bare, at han kommer. Godt være, at han er blevet alt for irriteret over mig. Men det håber jeg da ikke. Jeg er faktisk lige at gøre et skridt herover. Og så bygger jeg bare op. Måske skal jeg lige fjerne boksen under mig. Bare op i sådan en god højde, ligesom... Nej, okay, det bliver for højt. Jeg tror, det her det er fint. Det her det er rigtig fint. Jeg tror lige bare, vi skal vente på en spawner og chaser mig. Ja, det tænker jeg bare, vi venter på. Der! Let! Åh! Ja! Ja! Kan han dø? Dør han ikke? Nej, men hvad? Kom. Så kom. Hvordan dør han ikke? Kom. Åh. Så kom, tough guy. Så kom. Shit. Jeg har slået med en stol. Hvorfor har jeg det? Så kom nu. Det her mere besøgende, end jeg har regnet med. Så kom, lille ven, så kom! Du kan ikke noget! Jamen for helvede, jeg kan ikke ramme ham halvdelen af tiden. Så kom dog! Så kom! Let's go! Han død! Let's go! Tag den! Tag den, marker! Tag den! Det har du fandme også fortjent. Nå, men med det, så tror jeg simpelthen, at vi siger tak fordi, tak fordi, at I så med på videoen. Hvis I gerne vil se mere horror, så må I endelig gerne skrive det. Vi ses næste gang. Hej!